Hej kirke, familie, peeps. Jeg vil lige fortælle lidt om min måde at hænge ud med Gud på. Sofie hedder jeg, hvis du ikke kender mig. Og ja, som mange af jer nok har regnet ud, så er jeg meget glad for lovsang. Det er jo sådan, at jeg har fået den privilegie at få lov at lede lovsangsområdet i kirken. Og det er også en af mine yndlings go-to, så det kan jeg gøre på mange måder. Ofte så har jeg ører, dem som med, dem har jeg ikke lige her på nu, men når jeg går ud i naturen, som er min anden favorit, det er så godt, ikke? Så kan jeg godt finde på at lytte til noget andagt, eller noget lovsang, eller begge dele. Og jeg bruger meget Spotify til playlister og andet, og jeg vil gerne dele dem med jer. Nogle af mine lister. Og så lytter jeg til andags fra Stille Stunder blandt andet. Også podcast, som man kan finde på Spotify og andre steder. Og så lytter jeg også gerne til noget, der hedder Lectio 365. Det er så på engelsk. Men den kan jeg især godt lide, fordi at den er sådan mere meditativ, og man går igennem en bøn og læser et bibelstykke og får lidt refleksion, og så læser man det igen. Og det er jeg meget glad for, det der stille og rolige tempo, det kører i. Jeg kan tit godt have det sådan, at det skal gå lidt stærkt hele livet, og man har så travlt, og så er det rigtig godt at lige kunne centrere sig selv lidt og sige: I center my scattered senses, tror jeg, de siger. Altså, at jeg centrerer lige mine forvildede, forfarne sanser og mødes med dig, Gud. Og tit og ofte, så kan jeg mærke, hvis jeg ikke har været ude og gå en tur, som er min absolut største go-to, så kan jeg mærke, at jeg bliver i dårlig humør, og jeg bliver en sur mor, en sur hustru og alt muligt andet. Og så er det ofte en rigtig god idé at gå en tur. Ja, så kan jeg også bare finde på at bare sige: hej Gud, her er jeg. Fortæl ham, hvordan jeg har det, eller bare vræle lidt. mundtligt eller fysisk, eller takke for de gode ting. Altså prøv for eksempel bare lige at se her i den natur, jeg får lov at bo i. Jamen altså, han er så awesome, Gud. Altså, yes. Ja. Så jeg synes, at det betyder meget for mig at finde tid i hverdagen. Kort, altså gerne bare et kvarters gåtid, tur eller en halv time, alt er bonus. Det hjælper for mig at komme ud. Og det hjælper også mig at køre i min bil. Nu havde jeg et job. Jeg bor i Troense, nede ved Svendborg, Sydfyn. Og har jo job i kirken, og så også arbejdet inde i Odense. Og så havde jeg den der halve time, og det var så godt for mig. Og så kan jeg mærke på de der dage, hvor jeg ikke skal ud i bilen og lytter til et lovsang og skråler nogle gange også i bilen. Sing hallelujah! Eller en lovsang eller noget andet. Når jeg så ikke har den tid, jamen, det igen, så kan jeg mærke, det er ikke så godt for mig. Så er det i dag, for eksempel. Så er det lørdag, og så har jeg taget bilen ud alene. Og så kørte jeg ud og så på en solnedgang og skrålede lidt i bilen. Blandt andet den der Svejnung, som de har spillet inde i København, men jeg har indspillet på Spotify. Jeg overgiver mig helt til dig og andre også. Så er det bare godt at kunne tag det ind, tag solnedgangen ind, tag Gud ind, synge, skråle. Bare lige være lidt sammen med ham. Ja, og der er sikkert også, der er også masser af dage, det kender I sikkert godt, hvor at jeg ikke får det gjort, eller hvor at det ikke er så organiseret. Men jeg kan bare mærke, at det gør en kæmpe forskel for mig, når jeg gør det. Så der er også noget godt, tror jeg, ved disciplin. Ja, det må jeg indrømme. Det er der nok. men ja, det betyder også meget, at jeg kan mærke, at det gør mig godt. Og så får jeg også mere lyst til at gøre det. Men jeg skal også lige tage mig sammen nogle gange, ikke? Ja, men jeg vil bare fortælle lidt om det, og tage jer med ud
til Valdemar Slot her, en lille tur. Så ses vi på søndag, håber jeg. Og ja, I er altid velkommen til at skrive eller spørge, hvis I har brug for inspiration til lovsang eller andet. Ja. Gud velsigne jer alle sammen. Ha' en god dag. Hej.